se på. Hvad hedder du, smukke? Thea. Thea. Hvor kommer du fra, Thea? Norge. Fra Norge? Jeg elsker Norge. Det er det rigeste land i hele Skandinavien. Ej, jeg kan faktisk rigtig godt lide Norge. I har god laks, I har smukke piger. Mere kan jeg ikke lige komme på. Men Thea, hvad, har du Instagram? Ja. Hvad hedder du på Instagram? Thea Mu. Nå, ligesom Joey Mu. Nå, okay. Lad mig lige prøve at finde dig på Instagram en gang her. Thea Mu. Thea Mu. Ah. Ej. Hvor ser du sød ud. Like. Ja. Ej, der ligger du i hængekøjen. Smukke øjne. Smukke. Det er virkelig en god video, den der. Med hængekøjen. Det synes jeg. Wow. Ja. Okay, okay. Thea. Ved du hvad? Du får mange likes. Det synes jeg er sejt. Jeg tror, jeg går ind og følger.